I bund og grund, så har jeg faktisk altid været lidt skeptisk over forbrugerpersonprofiler, af personprofiler. Fordi jeg synes egentlig, det er lidt forkert at sætte folk i bås. Men efter jeg er blevet certificeret i personprofiler, så har jeg jo også fundet ud af, at det ikke er det, det går ud på. Det, det går ud på i personprofiler, det er at få afdækket sine tanker og handlemønstre, som ligger lettest for en. Og så har jeg fundet ud af noget interessant. Det er, at når man har forhold øget indsigt på den område, det område, så har man lettere ved at smile af sig selv. Og det er jo ikke dårligt. Og det er slet ikke dårligt i det, at man får også lettere ved at smile af andres handlemønstre. Og det er da bedre, end at blive sur på dem. Kontakt mig, hvis du har brug for hjælp med hensyn til personprofiler.